Ja, mit navn det er Per Warming, og min hustru hedder Helle. Og så har vi to børn, en dreng på 14 og så en datter på 16. Jeg har aldrig nogensinde været i tvivl om, at jeg ville være landmand. Og det er mine forældre tit fortalt mig, altså det første jeg kunne sige, det var giga, og det betød en hale på en ko. Men det er jo et fantastisk liv at være på landet, og jeg kunne slet ikke forestille mig, at jeg skulle lave andet end at være selvstændig landmand. Og så, jamen, så skal jeg jo heller med noget hemmelighed, at nu vi nærmer os jo heldigvis Danmarks rekorden i den højeste ydelse på en enkelt malkeko. Og hun blev 19 år nu her den 9. september, så er hun 19 års fødselsdag. Ja, det er jo et simpelt navn, hun har fået. Hun hedder Gammel Boss, og det er jo sådan tøjs moderne, men hun lytter. Vi kan sige, hun vipper med ørerne, når jeg kalder på hende. Men hun er ubetinget en ener, altså der findes ikke mange af hendes køer, eller med hendes styrke. Det er jo udfordrende, altså når man arbejder både mand og kone på bedriften, altså det er helt sikkert, men altså vi har jamen jeg tror faktisk, det er lige stille at komme nu sig selv, altså vi har utrolig godt samarbejde. Det er fordi vi altid er enige om, hvordan tingene de absolut skal gøres, men så finder vi en løsning. Men det er nok dels fordi, at vi interesserer os rigtig meget for landbrug og dyr og begge to, og går voldsomt op i, at både dyr og folk her på bedriften har godt. Jeg synes, det er dejligt at være landmand. Jeg kunne ikke forestille mig andet i hvert fald.